Jeg er lige vågen fra min hængekøje, og prøv lige at se en udsigt, jeg har haft. Med udsigt ud over bjergene her. Vi ligger på sådan, eller jeg ligger på sådan en klippeside. Der er vildt hyggeligt, men der har fandme været mange mærkelige lyde i nat. Jeg siger, jeg har kigget ud så mange gange. Jeg har hørt alle mulige mærkelige fugle og dyr, der gik rundt lige ved siden af og sådan noget. I dag, der er vi i Slovenien. Her i Slovenien, der har vi nogle spots, vi skal til, som jeg har glædet mig vanvittigt meget til. Men i dag, der slutter vi dagen på noget helt vanvittigt. Og der er en grund til, at vi gemmer den til sidst. Det gør vi, fordi den er sindssygt høj. Hvor den er 23 meter høj, der hedder Napoleon's Bridge. Og det skulle være iskoldt vand og ret smal landing. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er så helt min hængekøje. Nu skal vi bare ned og have noget morgenmad, og så skal vi afsted. Nu kører vi over til dagens første spot. Er du klar, Nino? Nej. Er du klar, Mike? Ja. Sådan. Det er god team spirit. Lad os lige prøve at tjekke hoppet ud, fordi de har simpelthen bygget en platform midt op på en bro. Lige her. Du kan se, den er 17 meter høj. Der er langt ned. Det ser fucking klasse ud. Det er altså bare en bro, der ligger midt inde i en lille hyggelig by. Vi har fundet noget, der ser rigtigt ud nu, fordi nu er der selvfølgelig lige det obligatoriske advarselsskilt. Nu ringer dommedagsklokkerne, fordi det er blevet tid til session. Det var forfriskende, men fuck vand der er koldt her. Det er smeltevand, tror jeg. Så jeg hopper altså i våddragten, hvis jeg skal kunne tage mange spring i dag. Så er mig og Nino kommet op på broen igen. Skal jeg lave en double A, altså dobbelt baglæns salto strakt. Og Nino han skal lave et døds, og det bliver hans højeste døds nogensinde. Det gør det, Nino? 17 meter. Hvad er din rekord før? 15,5. 15,5. Lige halvanden højere. Halvanden meter, det kan du sagtens. Let's go, Nino! Let's go, Nino! Smadrer det fucking vand! Er du klar, Mike? Ja, tak! Ja, tak, Nino! Ja, fucking tak! Ja, fucking tak! Ja, tak, Daniel. Nå, så Daniel! Ja, tak! Og meget tæt på ryggen, hva'? Nu sidder jeg her på kanten og tænker lidt. Og jeg har fået en god idé. Jeg vil gerne prøve at lave den højeste håndstand, jeg nogensinde har lavet. Altså stå på hænder i starten af dit trick. Og jeg har aldrig gjort det for over 14 meter. Så det bliver noget af en opgradering, det her. 2 rekorder på en dag, ja. Hvad er det for en sport, vi dyrker? Jeg er ikke sikker. Altså, jeg er ikke sikker. Det er ikke menneskeligt i hvert fald altid. 10 ud af fucking 10. Let's go. Min højeste håndstand. Det kommer til at ske nu. Yes, go Daniel. Let's go Daniel. Ja, fucking tak, man. Jeppa! Jeg er bange. Det er en nøjeren dag, det her. Nu skal vi så til Barani inden for 17 meter. Worst case lander jeg på ryggen. Det sker ikke. Det sker ikke. Det sker ikke. Altså, ønsk mig held og lykke. det fucking sker ikke. Knæk og bræk. Er ikke det, man siger? Ja, det håber jeg ikke. Har den det. Er du klar lige nu? Okay, 3, 2, 1. Ja, tak. Perfekt. Perfekt. Det var dagens første spot. Fuck, jeg har gerne vil hoppe på den bro i lang tid. Og jeg synes, det var en stabil sesh. Vi fik slået nogle rekorder. Nino fik dødset. Jeg fik lavet noget håndstand, og jeg fik lavet min Barani ind. Den har jeg godt nok været bange for i lang tid. Og nu, mine damer og herrer, det bliver vildere endnu. Nu skal vi videre til den bro, jeg snakkede om tidligere, der hedder Napoleon's Bridge. Vandet er super flot, broen er lækker, og så er den 23 meter høj. Det er altså en god højde. Vi vil pakke bilen sammen, og så vil vi køre videre til næste spot. Let's go!
Vi tager lige et pitstop, inden vi tager til Napoleons Bridge, fordi vi har faktisk fået et lille seertip, eller nej, vi har fået et tip af min kammerat nede fra Slovenien, om at der er en togbro her. Det skulle være rigtig sketchy at hoppe fra. Dårligt takeoff, farligt, og der kører tog på den, og alt sådan noget. Den er 26 meter høj. Mit højeste hop er 27 meter, så den er fucking høj, den her. Og jeg kan se den lige her foran mig. Shit, mand. Fuck, den ser vanvittig ud. Jeg lover ikke, at jeg hopper den, men vi skal lige ned og tjekke den ud i hvert fald. Jeg håber ikke, jeg bliver kørt ned af et tog. Jeg skal også igennem jungle, kan jeg se. Øj. Se, der kravler igennem det der. Ja, så er vi på mission. Gennem junglen. Ja, det er toren alt det her også. Åh, for satan. Slanger, det må du ikke sige nu. Er der slanger her? Nej, lad det lige være med at snakke om det lige nu. Åh, for satan. Gutter, var det dumt, jeg ikke har taget en t-shirt på? Altså, der er torn over alt ind i mig. Ja, tak. Hvad fuck var det? Fucking farligt det her, venner. Aldrig gået på togskinner, det er så dumt. Jeg tror synes jeg sprinter over, hvis der nu kommer et tog. Hvad? Gutterne er kommet op. Det her 26 meter. Okay, det vil jeg gerne, gutter. Vi hopper den. Her. Gutter, jeg tror, det er ret farligt at gå herud. Der kommer et tog. Åh, nej. Shit. Det er derfor, det er så fucking farligt, det her. Hvad? Sketchy, bro. Sketchy. Nu bliver jeg lige pludselig tvivl om, det er det rigtige spot at hoppe. Men mine gutter har også været her, kan jeg se. Selvfølgelig. Fuck, det var sketchy, det der. Jeg står med på broen, så går der tog. Men vi nåede det rimelig god tid alligevel. Ja, der var ikke noget der. Jeg tror selv, hvis du stod i kanten af broen. Jeg så det selv. Toget gik kun herud til. Ja, du vil ikke blive ramt. Herud til, men du kan bare gå helt op til, du ved. Ja. Hvad det hedder, reglingen. Men stadig, man har ikke lyst til at stå deroppe, når toget kører forbi. Fandt I en nem vej op, eller hvad? Ja, vi skulle bare rundt om. Ja, selvfølgelig. Ja. Ej, dagen. Du er faktisk helt sort og krasset på ryggen. Nej. Det der er problem ved det hop her, det er, at man skal hoppe fra gelænderet her. Det er det eneste sted, man kan. Og det er altså så tyndt her. Og så er der 26 meter ned. Så det er lidt nøjere at stå og balancere på det. Det bliver sjovt. Lad os lige prøve. Bare lige se, hvordan det føles. Ja, okay. Altså, det skulle virkelig jo stærkt, hva'? Ja. Og så skal jeg bare langsomt. Der er seriøst ikke noget, jeg hellere ville, end at tage det hop her. Vi har ikke dybdetjekket den, har ikke safety. Vi kunne ikke være dårligere stillet til at hoppe den lige nu. Så på grund af logistiske årsager, bliver jeg simpelthen nødt til at bælhoppet. Men jeg svæver en eller anden dag, der skal jeg tilbage på den bro her. Fordi det er et legendarisk spot. Og igen, aldrig gå på skinner, folkens. Lad være med det. Jeg vil ikke have en skylden for, en af jer bliver kørt ned med et tog. Det er så fucking dumt. Hellere hoppe for en bro. Eller ikke jeg opfordrer det, men altså cliff diving. Ja, hej. Så er vi fandme kommet til broen. Napoleons Bridge. Det er fedt at se den her i virkeligheden. Wow. Hvis vi skal være helt ærlige, venner, så er vi allerede helt smadret i dag. Vi har ikke fået særlig meget søvn. Vi drak lidt for mange øl i går. Og vi har ikke spist endnu, og nu er vi på vej ned til en 23 meter bro, som vi så lige før. Vi blev nødt til at vende tilbage og parkere heroppe, så nu går vi derned igen. Så tror jeg bare lige, det bliver et hop eller to. Men jeg lover, at det her hop, det bliver heller ikke for sjov.
Det er en god en at slutte af på. Og prøv lige at tjekke farven ud på det vand dernede. Er du galt? Det er helt klart. Det må være smeltevand fra en glacier eller sådan noget. En stor fisk, der svømmer lige dernede. Er du dum et svin? Hold nu op en fisk. Den skal vi have fanget. Hvad så, Nino? Hvad har du fundet der? Det der er ved det spot her, det er, når man først hopper ned, så skal man jo op igen. Og det er den her vej. Og det er nemlig lige her. Det er det der knæk der, man. Så hvis du falder her, Ja, så er der ikke mere tur tilbage. så er turen slut i hvert fald. Skal vi se, hvor høj den er? Jeg skyder på det lige her, hvor de har sat stregen. Wow. 23 meter nede, du. Det er ret smalt her. Og når man står heroppe, så ser det endnu smallere ud, end det i virkeligheden er. Hvad siger du, Nino? Jeg kommer ikke ned. Du vil ikke? Nej. Jeg tør godt at gå ned her, fordi der er ikke noget knæk på den her. Det er bare lige ned, men jeg kan ikke komme op på den der side. Lige meget hvad jeg gør. Så du hopper ikke med? Det jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Okay. Jeg kan ikke få mig selv til at gå ud over den stige der. Du bliver nødt til at gå ned og dybdetjekke den. Ja. Men jeg kunne også rigtig godt tænke mig en dernede. Okay, så går vi ned og dybdetjekker nu. Og jeg har overtalt Mike til at være min safety. Tak for det, Mike. Selvfølgelig. Er du klar til den mest sketchy tur? Prøv at se, vi skal ned og alt det der. Det bliver nøjere. Det var nøjeren. Nej. So far, so good. Det ser ikke så dybt ud, hva'? Ja, det gør det godt nok ikke. Det gør det altså ikke, Daniel. Altså, jeg er lidt i tvivl, fordi vand, det ser ikke særlig dybt ud. Men det kan også godt være, fordi det er bare super klart, og man ser lige ned på bunden. Så det er i hvert fald vigtigt, at vi dybdetjekker den her. Og så skal vi flyve helt derfra. Fuck, den er høj. Det er det højeste, jeg har hoppet i år. Uden tvivl. Nej, det bliver koldt det her, Mike. Hvorfor ikke tage min våddragt? Ej, den er tæt på den fisk der nu. Jamen så. Så nakker mig den fisk. Fisken stak af med det samme, da du hoppede. Det er lige der, ja. Det er ikke så dybt. Eller hvad? Okay. Der er dybt nok. Der er dybt nok. Så næste gang ser jeg dig, Mike. Så er det fordi, jeg kommer flyvende ned derfra. Ja, tak. Så er det tid. Daniel derovre. Skal ned. Og godt dækker mig af. Har I springet? Ja. Nå, må I i rut. Så er det blevet tid. Det skal ske nu. Jeg har nøjer på. Men jeg er selvsikker. Det skal nok blive godt. Lav double out. Jeg ryster helt, mand. Jeg er fucking bange for det hop her. Det er også bare, når man skal på en solo mission. Det er nøjeren. Men 10 ud af 10 var det faktisk. Jeg ved, jeg har den. Det er Daniel. Klar lige nu. Gerne super. Hey. Cool. Hey. Send it. Ja, fucking tak. Perfekt. Helt perfekt. Helt fucking perfekt. Så har vi langt om længe fundet et campingspot. Første spot blev vi smidt væk fra, før vi overhovedet nåede at sætte camp op. Det var i virkeligheden lidt rart at blive smidt væk, før man har lavet alt arbejdet. Men også fucking irriterende. Så vi er kørt midt ude i bjergene, og vi er på sådan en lille bjergvej her. Og så fandt vi lige en parkeringsplads, hvor vi holder på her. Så sætter vi camp op herinde. Og herude, det er her vi hygger. Har vi på menuen i dag? Vi skal have nogle braskartofler med noget... Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Det var det samme som i går. Nå ja. Vi har fået 2 blus, det ved jeg ikke, om I har set. Det er blevet meget nemmere at lave mad nu. Så er der aftensmad. Vi har kødstrimler, vi har noget broccoli, noget blomkål. Det her, og så har jeg har ristet det. Nino har ikke lavet en skid. Det her har vi startet i mirakelvæt. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk at smide et like og abonnere til kanalen, og så kommer der snart en ny video. Vi ses. Hej.